En sule? Er det en julesule? Ja. Julesule? Ja, en julesule. Ja. Det er juleferie, og jeg skal ud efter nytårstorsk. Desværre så kan det godt gå ind og blive sidste nytårstorsk i godt stykke tid, fordi at torskbestandene har det ikke godt. Der er blevet indført et forbud mod hjemtagning af torsk i bælterne og i indre danske farvand per 1. januar 2024. Så det er sidste chance. Så jeg skal ud med Fyrholm og Dansk Lystfiskeri, brancheforeningen, og så skal jeg ud sammen med mine gamle venner i småbåd for at fange nytårstorsk. Så glæder dig til to hyggelige ture, hvor vi kommer til at møde en masse spændende mennesker, der har en masse interessant at sige om torskefiskeriet, hvorfor det gik, som det gik, og hvad vi kan gøre for at få fiskeriet tilbage. Jamen, jeg vil gerne byde velkommen på brancheforeningen Dansk Lystfiskeris vegne. Vores formand Peter Lyngby kunne ikke i dag, men Torben er med i bestyrelsen, og også formand i Danmarks Sportsfiskerforbund. Martin, vores skipper, er suppleant, og der er flere her, der er medlemmer, og så er der også en masse glade lystfiskere og forskellige folk fra Fiskeklub København og politikere og mediefolk osv. Tanken med i dag var at sætte fokus på fiskeriet efter nytårstorsk, som er en tradition, som jeg selv har dyrket de sidste mange år, og nyt at sætte en nytårstorsk på bordet nytårsaften, og det er muligvis sidste gang, vi kan det. Og det er vi mange, mig selv inklusiv, der synes er rigtig, rigtig trist. Og det er der mange forskellige årsager til. Vi ved alle sammen, at torsken har det rigtig hårdt derude. Og det skyldes blandt andet overfiskeri fra erhvervsfiskeriet. Det skyldes den generelle miljøtilstand derude. Iltsvind, sandsugning og en masse andre problemer, som torsken står overfor. Prædation for skarv og sæl. Og det vi gerne vil med i dag, det er at sætte fokus på de problemer og sætte fokus på, at vi synes, man skal passe bedre på vores miljø og på vores fiskebestanden, og vi synes, at man politisk skal have meget større fokus på det rekreative fiskeri. Vi synes, de politiske beslutninger, der bliver taget, tager for meget højde, blandt andet for erhvervsfiskeri, med de kvoter, de bliver tildelt, samtidig med, at vi bliver pålagt nogle hårde begrænsninger, og vi ved, at lystfiskeri både betyder en masse i værdi, kroner og øre, socioøkonomisk, for folk, der sejler turbåde, har grejbutikker, nogle af dem, der er her i dag. Men det betyder også en masse for en masse mennesker, som er glade for at komme ud og få noget frisk luft, få ro på sindet og få en enkelt fisk eller to med hjem og spise. Så ideen med i dag er først og fremmest at hygge os, men også få snakket om nogle af de her ting og få nogle af de budskaber ud i medierne, så forhåbentlig, at det kan blive en lille smule bedre. Der er også nogle andre traditioner, der gælder en nytårstur, så vi skal have østers i dag. Det er sådan en self-service østersbar, så jeg håber, I kan finde ud af at åbne nogle østers, ellers så er vi nogle stykker, der kan hjælpe med det. Og så skal vi have en cocktail, der hedder Black Velvet. Hvor mange har prøvet en Black Velvet før? Nej, det er nemlig ingen, og det er det, der er spændende. De fleste ved, at champagne gør sig rigtig godt til østers. Det er ikke alle, der ved, at porter gør sig enormt godt til østers. Black Velvet er en cocktail. Den består simpelthen af halv porter og halv champagne. Og så tænker I alle sammen, føj for saten, det lyder mærkeligt. Men prøv det, giv det en chance. Og hvis der nogensinde var et tidspunkt og et sted, der var det rigtige til en Black Velvet, så må det være ombord på en kutter på en lidt rough dag på Øresund, mens man spiser østers og skal ud og fange nytårstorsk. Gorm, du har været med en hel masse år. Fortæl lidt om hvordan startede turbåds fiskeriet for dig.
det startede egentlig med, at sjovt nok så kaldte Brænderihavnen. Der var jeg en 10-14 år, da jeg kom herude første gang. Ja. Det er jo en sag, der tog mange år siden. Ja. Og, det var i 50'erne eller 60'erne? Ja, det var omkring 67 eller sådan noget. Mm. Omkring 1967. Ja. Og så stod jeg og fiskede her ved Svanemølleværket med bundsnøre og hvad ved jeg. Og så så jeg over på den modsatte side, at der sejlede en båd, der hed Sundia. Ja. Men pengene var små, og jeg fik så opklaret en dag, hvordan man kom med. Og så offrede jeg de her 15 kroner, det kostede for at komme ud med Sundia. Sundia, den ligger jo sjovt nok, eller har ligget her helt over i bunden af Kalkbrænderien. Så var jeg så heldig en af gangene at fange en torsk på 14 kilo. Okay. Og det var på kastestang på sådan et finesserhjul. Og det var jo, synes jeg selv, en stor fisk, og det var det jo også jo, og jeg var stolt. Og den fangede, blev fanget på en torpedopirk, det brugte man jo dengang, det bruger man jo ikke mere. Og så fik jeg så smag for det der, og så, så længere hen i omkring starten af 70'erne, så begyndte vi at fiske med de her Elite og Lilleskjold og hvad de hedder alle sammen. Og der var det jo så, at vi havde gode resultater, det vil sige gode resultater, det var jo sådan set, hvis man fangede en på 8-9 kilo, det var en stor fisk dengang, og er det sådan set stadigvæk. Men så fangede vi her til også nogen på 10-15 kilo, og kunne man få en over 10, så var det jo altså særlig fint. Og så nåede vi længere hen, og hvor det blev sådan mere bulefiskeri, og der var jeg så også med. Og så startede vi forskellige klubber, og blandt andet noget hedder Fredagsklubben. Og der havde vi jo meget, meget flotte resultater, blandt andet i 79, hvor vi fik 59 torsk over 10 kilo. Okay. Med de 3 over 20 og 9 over 15. Det var fra Skjold med John Trapp. Ja. Hvad du sejlede også på der viste der med 1000? Nej, det var Per 1000, og der sejlede jeg så også med, men den var alt for stor. Det var bedre at være på de mindre både, fordi der kunne man bedre sådan koncentrere sig. Ja. Så det var sådan fra slutningen af 70'erne, at man virkelig begyndte at opdyrke bulefiskeriet, hvor man fik de store og sådan noget? Altså, det var drivfiskeri i starten af 70'erne, og så senere forfiskede man mere eller mindre der, hvor der var store buler. Ja, der foregik det jo både nord og syd for Ven, men i starten, der var det jo noget, der hed Nordvestrevet. Ja. Og det var der alle. Men det var jo drivfiskeri. Ja. Man havde nogle forskellige positioner, og så drev man over, så lå de og ventede på hinanden, de forskellige både, for at komme over der. Ja. Og så senere, så tog man hvad hedder det, syd for Ven, og der var så nogle bestemte knolde der. Og der var også noget lidt dybere vand, og den anden var der jo noget, der hed fedterøven og knolden. Ja, ja, der var mange. Og så var det jo som sagt kastefiskeri. Ja. Men så senere, så blev det mere kontant med pirke, det blev lidt større, fordi der var utrolig meget strøm. Ja. Og så dengang, der var det jo noget med pirke, de vejede måske 260-300 gram. Så gik de så op til plus 500 gram for at være store rørpirker. Hvornår begyndte det så at blive det her sådan meget ærketypiske bulefiskeri med, nu er vi over bulen og ekolodder, man kan se fiske på lodder og ringe med klokken det og ned igen? Det gjorde det så i faktisk fra 75 og frem. Og hvornår begyndte småbådene for alvor at komme til? Ja, de begyndte jo lige fra starten af 80'erne. Ja. Ja. Og kan du nævne nogle af dem, der fangede rigtig meget dengang? Hvem var det fra småbåd? Ja, så der var jo nogle kendte, blandt andet Karten Gilder, som desværre ikke lever mere. Ja. Han var jo en af de berømte, og Flemming Madsen, han lever nu heller ikke. Flemming Madsen, Joe Hockmut også. Og ja, og så Hockmut af, men det er så senere jo. Dengang i de glade dage, hvor der var ret mange store fisk, der var det helt almindeligt at fange sådan i hvert fald en eller to eller tre 10 kilos på en vintertur, ikke? Eller hvordan var det egentlig? Altså, det var ikke unormalt, men omvendt, så var der altså også dage, hvor at vi var ude, blandt andet som jeg nævnte Fredagsklubben, og der har jeg jo resultater endnu fra den tid. Ja. Og vi kunne da sange sig ude i to dage og overhovedet ikke fange fisk. Og det var jo noget med, om fiskene lige var på de områder der, og så sejlede vi rundt for at lede efter dem. Ja. Og hvis vi ikke kunne det, så måtte vi jo tage hjem jo så. Ja, ja. Og så måske også næste dag. Så tredje dag, så fandt vi dem så, og så var der fuldt hus. Ja. Og der var det jo, det var en sjældenhed på tur både at fange 5 over 10 kilo. Det kunne lade sig gøre. Ja. Det var ikke undermeldt med at have en,
vi sige, et par stykker eller tre. Der var en, der hed Palle Møller, der fik en på 30. Jeg mener, det var 30 lige ud. Ja. Og så var der en, der hed Nielsen, der fangede en også i samme. Og de er fanget for skjort. Ja. Begge to. Ja. Og så blev der fanget en, der hed Steger. Den der fanget med han Berit, og jeg mener, det var 30,5 kilo. Ja, okay. Og så der er taget flere år deroppe i 30 kilo klassen. Ja. Ja. Og så tror jeg, der er også fanget en enkelt en på småbåd. Ja. Også på lige over 30. 2005 fangede jeg selv en på 26 kilo. Ja. Så det på Øresund? Ja, på Øresund. Ja. Okay. Og det er faktisk, det er æbbet ud de sidste 5 år. Og så er det bare gået ned ad bakke, og nu er det lige før, men ja, det er en stor fisk, hvis man får en på 5 kilo. Det er, jeg kan huske, at Martin, som vi er med her, det var her sidste år, der var jeg over på Nordsøen og fangede en på 6,8 kilo. Ja. Og så sagde han, at han havde været hjemme på, og så havde det været vores største. Ja, ja. Så det er gået meget tilbage. Ja, jeg fik faktisk også en på 6,8 for et par år siden her. Det var faktisk nok det årets største, tror jeg. Det var fuldstændig grotesk, ikke? Altså, det var også en, som man ikke engang havde givet at veje i gamle dage. Altså. Ja. Giv en til mig, Tom. Der kommer en der. Godt nytår. Lige måde. Ja, Martin, du er skipper her på Fyrholm og nede i Spar Lystfiskeri. Ja. Og du er en af dem, der er sådan direkte berørt af, hvad der sker med torskefisket. Fortæl lidt om, hvad der sker lige nu, og hvilke konsekvenser du tror, det kan få, og hvordan vi måske kan havne i en situation, hvor vi kan komme til at fiske efter torsken igen. Jamen, konsekvenserne bliver jo uden tvivl, at vi kommer til at blive begrænset i vores sejlads, og dermed også vores indtjening. Og det er jo det, vi har frygtet lidt, faktisk, at vi skulle komme helt ned på nul, som det bliver nu. Fordi så længe der bare var en lille smule, så var der da en årsag til at ture og sejle. Og det vi frygter, det er, at der ikke længere vil være en årsag til at ture og sejle, i hvert fald det år her. Det er jo heldigvis kun et år ad gangen. Så vi håber, at de tendenser, vi kan se herude nu med, at torsken faktisk er i fremgang i Øresund, kan gøre, at vi om ikke andet så kan få lov at fiske Øresund efter torskene. Altså, at der kan vi give en dispensation for Øresund. Ja, så mener så man kan hjemtage måske en eller to eller tre? Ja, eller hvad man nu vurderer, der er fornuftigt at gøre. Ja. Og det er jo i og for sig kun en aftale mellem danskerne og svenskerne, der skal kunne komme på plads, for at det kan lade sig gøre. Ja. Og hvad er det, I oplever, når I er ude? Altså, hvad er det, du ser på ekkoloddet og oplever, når folk er ude og fiske? Jamen altså, mit indtryk er, udover at jeg får at vide, at biologerne de konstaterer, at de er i fremgang, så har vi også haft noget ganske fornuftigt fiskeri her. Faktisk lige efter vi fik de nye regler at vide, der eksploderede torskefiskeriet. Vi havde nogle ture med op til flere hundrede torsk på en tur på en dag, som naturligvis blev genudsat langt de fleste af dem. Det var nogle fine fisk. Ikke store, men det skal jo ligesom også i gang. Men det var fisk mellem 1,5 og 2,5 kilo, men virkelig sunde og fisk i god kondition. Men Martin, fortæl, hvad har I så tænkt jer at gøre her på drejeriet for at dele med situationen? Jamen, så vi er nødt til at gøre et eller andet, for vores frygt er jo, at fiskeriet nærmest går i stå, i hvert fald i de perioder, hvor vi normalt fisker efter torsken. Så vi er nødt til at tænke anderledes og finde på nye produkter at sælge til kunderne. Altså ikke fiskerelateret sejlads i det omfang, det nu kan lade sig gøre. Atunsafarerne har jo allerede været et godt alternativ, må man sige, til at skulle fange fiskene. Så det skal vi gøre noget mere ud af, og så må vi lægge hjernerne i blød og se, hvad vi kan finde på af nye produkter at tilbyde vores kunder. Vi er fortrøstningsfulde, og vi håber, at vi kan holde liv i vores forretning, så vi kan bevare de her få turbåde, der er tilbage i Øresund, så vi ikke får taget livet af den her branche fuldstændig. Og så og håber vi jo på, at den bestandsstigning, som vi ser nu, fortsætter. Og jeg er også nødt til at sige, at jeg har et stort ønske om, at man får gjort noget ved de problemer, der er med skarv og sæler, fordi at vi kan tydeligt se, at det gør et kæmpe indhug i bestanden på daglig basis herude i Øresund. Og jeg er også nødt til at sige, at det med, at man går og snakker om, at nu må man lave nogle undersøgelser, og hen over de næste par år må man lave nogle planer og sådan noget der, den holder ikke rigtig længere. Man skal til at gøre noget fysisk med tingene nu, ellers så er det for sent. Så vi håber, at de tiltag, der bliver gjort i øjeblikket fra bestandene, gør, at vi igen kan komme ud og fiske nogle torske i fremtiden og holde liv i den her branche herude. Det, der oprindeligt var udmeldingen fra EU, det var jo, at det var et
forbud mod fiskeri efter torsk. Og så er der gået en periode, hvor det er kørt lidt frem og tilbage, og nu er Fiskeristyrelsen kommet med deres tolkning af, hvordan det skal implementeres. Og hvordan er det, den er? Ja, altså der har de jo heldigvis brugt udtrykket hjemtagelsesforbud. Og det vil sige, at der er ikke et forbud mod at fange en torsk. Det vil sige, at det er ikke en ulovlig handling, du begår ved at fange en torsk. Fange nogle fisk, så skal den bare sættes ud igen. Det betyder så også, at der faktisk er åben for, at man må dyrke catch and release fiskeri. Det gør så, at det ikke er helt lige så galt, som man kunne have frygtet, det ville være, hvis det havde været et direkte fiskeriforbud eller faktisk forbud. At det, der har været problemstilling i det, der er selvfølgelig også været, at man kan, det er svært at skille med, hvordan du fisker torsk og hvordan du fisker havre og alt andet. Så hvis man lavede det som et fiskeriforbud, så ville man i princippet lukke alt fiskeri, der overhovedet var. Det ville man især, fordi alle fisketyper eller fiskemetoder er der chance for at blive fangst af torsk. Vi skåler lige en gang. Skål fra årets sidste nyttertorsk og den sidste torsk i forløbning. Jan, hvad betyder det for dig som grejhandler, at vi får det her torskforbud? Jamen, det er jo en katastrofe, for at sige det mildt. Altså. Det havde jeg aldrig troet, det skulle ske. Vi har jo været med i alle de gode år herude og bare set de sidste 5 år, hvordan det er gået tilbage. Ikke? Og altså, det er forfærdeligt. Der har også været mange af dem, der har fisket i havnen, og der må man jo heller ikke indtage torsk på grund af forgiftninger og sådan noget. Nej, det har været virkelig, virkelig hårdt for os. Altså. Og det er jo, jeg kan se, det er jo alle københavnerbutikkerne, der lider meget over alt det her. Okay. Og vi har jo altid haft mange kunder på turbådene, og det er jo også en sag af blot snart, ikke? Så kan vi kun fange fladfisk. Og makrel og i sæsonfiskeriet, ikke, med hornfisk og makrel og flad. Men den her vintersæson, hvor man har gået og glædet sig til, at nu skulle vi ud og fange de store torsk og alt det her, den er der ikke mere. Den her spænding, der var, den er væk. Jamen, vi skal tilbage til, at vi må tage træ med hjem. Det var en god ordning dengang. Så vil folk godt med igen, ikke? Alle de her ture, vi lavede, aftenture og så. Jeg har ikke kunnet lave en aftentur i år, der er ikke nogen, der vil med. Fordi det kan ikke give så mange penge, vi kan komme og fange en torsk. Sådan er stemningen. Altså. Det har ikke været sjovt. Det har det ikke. Ja, så ligesom så lader jeg komme ned til bukken, og så hopper jeg som lille danser med fræk, der lægger dernede. Vores torskebestand herhjemme, de er jo ødelagt af rigtig mange forskellige ting. Det er et krydspres af den anden verden, og det er, altså det er selvfølgelig altså iltsvind og landbrugets påvirkning med næringsstoffer, men det er også trål og bunden, der bliver pløjet op. Det er predatorer, skarv, sæler osv. Vi har erhvervsfiskeri på byttefiskene, så vi ser de her sådan, små bitte og sultne fisk. Der er, der er sygdom osv. Der er virkelig et krydspres. Hvad kan man så gøre? Ja, altså nu kan man gøre det, vi gør lige nu. Man kan passe på dem, der er. Og så skal vi have styr på ødelæggelsen af havbunden. Vi skal have styr på predatorerne. Vi skal have styr på udledningerne fra landbruget. Og det kommer til at tage lang tid. Altså, torsken er jo stort set væk i hele vestlige Østersø. Og det er også derfor, den er fredet alle vejen. Øresund, der er det ligesom om, at der har den det bedre. Og det kunne måske godt hænge sammen med, at der har været trålforbud i Øresund siden 1932. Måske. Men lige præcis i Øresund, der har vi altså en restbestand af den her Østersø-torsk, som stadigvæk er rigtig god. Og vi ser også store ungdomsårgange. Så her tror jeg sådan set godt, at det kunne godt bære, at man kan fiske på den her. Samtidig så skal man have øje for, at hvis vi skal have genbefolket resten af Østersøen med den oprindelige torskestamme, så skal det komme fra Øresund, fordi den er ikke andre steder. Men her, der tror jeg, at altså, den her bestand kan godt tåle et fiskeri. Det kan den helt sikkert. Det skal være et begrænset fiskeri. Altså, man er nødt til at sætte nogle grænser på det. Og man må også nok sige, at den måde, lystfiskeriet har været bedrevet på, har måske ikke været sundt for bestand. Det store bulefiskeri, der var sådan i 70'erne, 80'erne, det har været et voldsomt fiskeri, hvor man kørte ret uhemmet på alle de store moderfisk. Så jeg tænker, at man skal have sådan en daglig fangstbegrænsning, sådan som vi har kendt det tidligere. Men så er der også plads til lystfiskeri.
Kan du fortælle lidt om det gamle grej, man brugte i 70'erne? Ja, altså det jeg brugte, det var sådan et 8500 ABU. Og så er det her, det er en fladenstang, massiv. Det er jo også en svend. Det kunne være så meget andet, men i det her tilfælde, synes jeg, det var godt til mig. Marie, du er forperson i Fiskeklub København. Og hvad har de her begrænsninger på torskefiskeriet, der har været de sidste par år, betydet for jeres klub? Men det er klart, det er jo sindssygt hårdt for os, at vi ikke må hjemtage torsk. Vi fisker jo torsk for at så kunne spise. Det er jo også bekymrende, den udvikling, der sker lige nu her. Fiskeklub København er fuldstændig indstillet på, at hvis det er den rigtige løsning for torskebestanden og for vores havmiljø, at vi ikke skal fiske på dem, eller i hvert fald hjemtage dem, så er det det, der skal til. Vi håber bare også at se, at der bliver gjort mere, end at vi bare læner os tilbage og venter på, at tingene løser sig selv. I forhold til vores medlemsarrangementer, både især i forhold til kutterturene her det kommende år, kan vi jo godt se, at interessen den nok vil falde en del, når man ikke må tage fisken med hjem. Det er jo en stor del af oplevelsen at tage ud og fiske, det er også at tage den med hjem og tilberede den selv og spise den. Så vi venter helt klart, at folk vil falde fra, eller i hvert fald kigge andre veje i forhold til hvad de kan gøre med deres fiskeri. Torsken er i vores øjne vores sådan, lokale fisk. Altså det er sådan, vores lokale nationalfisk, hvis man kan sige det. Det er en rigtig vigtig fisk for klubben, og det er også en rigtig vigtig fisk for vores sådan, lokale biodiversitet. Så det er sådan en, man sidder med sådan lidt en blandet smag i munden i forhold til det, fordi vi rigtig gerne vil passe på det, vi har. Samtidig med, at det er bare ekstremt tydeligt for os at se, at lystfiskere er dem, der gør mest for vandmiljø og havmiljø. Og hvis der ikke er nogen fisk, så har vi ikke nogen lystfiskere, og hvis vi ikke har nogen lystfiskere, så har vi heller ikke nogen til at beskytte vores hav. Det er altså baseret lidt på en mavefornemmelse, som jeg er ret sikker på, at den er meget rigtig. Og så har lystfiskeriet bare en stor impact på vores mentale helbred. Vi får folk ud, både børn og voksne, og det håber jeg, at vi kan blive ved med. Ja, det er jo en stor tragedie, der udspiller sig for øjnene af os. Her var engang så mange torsk, og nu er der ikke nogen tilbage, og det er vores egen skyld. Så jeg synes, det er en stor tragedie. Hvad tænker du, man kan gøre ved det? Jamen, det er jo, vi ved jo godt, hvad der skal gøres ved det. At det er landbrugets udledninger først og fremmest, og så er det erhvervsfiskeriet. Hvis vi får ramt på de to ting, jamen, så er vi jo godt i gang. Men vi er jo ikke engang gået i gang med at løse problemet. Vi er kun i gang med at erkende problemet. Jamen, vi skal jo altså have braklagt, og så skal vi have produceret færre svin samlet set. Og hvordan man skal gøre det, om det skal være forbud mod eksport af småsvin, som er det, der fylder mest, eller om det simpelthen skal være kontrol med udledningerne, det ved jeg faktisk ikke præcist. Men der er ingen tvivl om, at før vi får løst problemet med kvælstof, så kan vi ikke løse den samlede kollaps i biosystemerne, vi ser herude. Og hvad tænker du om, hvor meget landbrugsjord, der skal tages ud? Det er jo 100.000 vis af hektar. Det er ikke små ting. Det er i hvert fald nok til, at det har en effekt. Jamen, det er det. Der er jo ingen grund til bare at gøre et eller andet symbolsk, og så håbe, at det har en effekt, når man godt ved, at det ikke har det. Det er temmelig store arealer, der skal til ud. Og det passer også fint med det, vi også skal gøre for klimaet, fordi lavbundsjord især er jo også en temmelig stor udleder af metan, som også er et klimaproblem. Ja, ja. Så klima og miljø hænger sammen, i det her tilfælde løsningen er den samme. Vi skal simpelthen have et mindre intensivt landbrug. Hvad tænker du om sådan noget som regulering af sæl og skarv, som du også ser? Ja, jeg synes da også, man skal regulere sæl og skarv. Der er ingen tvivl om, at der i dag er flere, mange, mange flere skarv, end man havde forudset, da man indledte fredning i sin tid. Så jeg synes, at vi skal have færre skarv også. Også se på, om der skal være færre sæler. Men det er bare ikke nok. Man skal ikke gøre os nogen som helst illusioner om, at man kan regulere sig ud af det her, bare ved at have lidt færre skarv. Det vil ikke samlet set få fisken tilbage i vores farvand. Jeg vil personligt meget, meget gerne have et forbud mod bundslæbende redskaber, i hvert fald i Bælthavet og også i... Hvis man kunne gøre det som svenskerne, der jo altså har forbudt jomfruhummerfiskeri med slæbende redskaber, men hvor man skal tage det med tegner. Jeg synes virkelig, at man skulle have et langt mere skånsomt erhvervsfiskeri, end man har. Og især skulle der være meget mindre bundslæbende.
Det er klart, for branchen betragtet, der er de her begrænsninger, vi ser nu, jo katastrofale. Det er det sådan set også i mit eget personlige liv. Torskefiskeri har været en kæmpe kilde til lykke i mit liv. Det er egentlig nu, det her kan man sige, er jo nærmest den sidste torsketur. Det er egentlig først nu, ligesom når jeg er herude, at jeg ligesom kan mærke, hvor meget det her egentlig betyder. Ikke bare, som sagt, oplevelser for mig selv, men det har også været en stor ting for mig at tage venner og familie og børn og så videre med ud og få en oplevelse, som de husker resten af livet. Og det kan man så ikke nu. jeg kan simpelthen ikke lade være med at tænke, at altså, som samfund har vi bare virkelig brug for at overveje vores egne prioriteter. Vi ser os selv som et grønt foregangsland, men det er ingen hold i virkeligheden overhovedet. Vi er det næst ringeste land i forhold til vores landmiljø, og det ringest stillede land i forhold til vores havmiljø. Vi sover fuldstændig i timen. Jeg synes, der er brug for en selvransagelse, og der er brug for en politisk handling. Nu går vi ud af et 2023, hvor vores havmiljø har fyldt enormt meget i medierne. Alle danskere, alle politikere ved nu, at der er et kæmpe problem. De kender begrundelserne til det, og vi ved, hvad vi skal gøre ved det, men der sker ikke noget. Så det er det, vi har brug for nu her for 24, det er, at vi ser noget politisk handling. Og jeg håber virkelig, at det eksisterende Folketing kan gøre noget ved det her, vil gøre noget ved det her. Og ellers så tænker jeg, at vi er altså nogle 100.000 lystfiskere, som næste gang, der er valg, skal overveje, hvor vi sætter vores kryds. Og ikke bare en masse lystfiskere, men jo også en masse andre danskere, som ved, hvor galt det står til med vores havmiljø. Så var der faktisk en fangst i dag. Der var lige sådan en lille femmer med søstjerne her. Men det er også det eneste liv, vi indtil videre har set herude. Jamen, nu har vi sluttet dagens fiskeri, og sådan vi har stået her og snakket om, at torsdag er fremgang, så er det faktisk lykkedes os ikke at fange en eneste torsk i dag. Og sådan går det jo. Selvom der er masser af fisk at kunne se på lodden og så videre, så er der dage, hvor de bare ikke vil være med. Og i dag var der meget vind, meget strøm og grumset vand. Men så er der nogle flere til næste gang. Thomas, hvad tænker du om hele situationen med torskebestanden og fiskeriet som procent af fiskegrej? Jamen, der er jo ikke nogen tvivl om, at det er jo dybest set en trist situation, vi er havnet i, hvor torskebestanden over de senere år er gået voldsomt tilbage i den danske farvand. Og Øresund, som jeg har fisket i siden jeg var en knægt, har vi jo kunne se bestanden gå tilbage. Og specielt af de større torsk. Det lyder fra biologerne nu, som om, at der er stadigvæk rigtig mange torsk i sundet, men mindre fisk. Men det, der ligesom er sket rundt omkring i Sund og Bælt, generelt Storebælt, Lillebælt osv., hvor bestanden nærmest er kollapset fuldstændig, det er jo simpelthen dybest set, så er det jo tragisk, at vi har kunne tillade, at det er sket. Set med professionelle og kommercielle briller på, og nu er vi en del af fiskegrejsbranchen. Vi udvikler fiskegrej og sælger fiskegrej til sportsfiskere over hele Europa, men i og med, at vi har til huse her i Danmark, så har fiskeriet rundt omkring, og i danske farvand fylder selvfølgelig en meget stor del af vores forretning. Og med den situation, vi står i nu, hvor torskefiskeriet lukker ned stort set fuldstændig i den danske farvand, og fra 1. januar, at du ikke må fange nogen torsk, jamen så bliver både vi og guidebutikker og turbåde og guidevirksomheder osv., de bliver berørt af det. Og det er jo, ja, det er meget, meget irriterende. Også set i lyset af, at vi selv formentlig kunne have forhindret det for mange år siden, men med den
landbrugspolitik og fiskeripolitik, der er blevet ført herhjemme, der har vi desværre bragt os i en situation, hvor der er alt for mange steder, fjorde og andre vådområder, som er ødelagt fuldstændig, for der er simpelthen ikke noget ilt og ingen liv tilbage. Så et langt stykke hen ad vejen, så ligger som vi har ret, og vi er desværre ikke blevet meget klogere, fordi man i hvert fald fra politisk hold ikke er parat til at tage de greb, der skal til for for alvor at få løst op for nogle af de her ting og sager på den lange bane, sådan så at de kommende generationer kan opleve det samme form for fiskeri og den samme natur, som vi har kunnet, da vi var børn. Desværre så er fiskeriet blevet ringere og ringere, og som fiskeguide har jeg jo også kunne mærke det på min forretning, som jeg har haft i lidt over 10 år, hvor jeg både har fisket i Østersøen efter laks og ørder, men også selvfølgelig her i Øresund, hvor vi er nu, efter torsk og fladfisk. Og hvad kan man sige, jamen torsken er jo i princippet for de fleste kendt som næsten som vores nationalfisk. Og desværre så har det ikke så godt længere, så jeg har været nødt til at stoppe min guidevirksomhed, hvor jeg ellers havde masser af fisker med ud på Øresund, og blandt andet også en hel del turister, som kommer hver sommer. Og den mulighed har de så ikke mere, fordi der er faktisk ikke rigtigt. Jeg var den sidste tilbage af min slags, så det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Så man burde nok kigge på, hvordan fiskene har det generelt. Jamen, der er ikke nogen tvivl om, at der er andre steder i verden, hvor man har det et andet syn på lystfiskeri, sportsfiskeri. Så tager Florida som eksempel, så fylder sportsfiskeri afsindelig meget alle steder i Florida. Og der har man ligesom fra politisk hold været parat til at tage og lave de greb, der skulle til for at beskytte fiskebestandene, sådan så der rent faktisk er noget at fange, når man tager ud og fisker. Der er flere arter, du slet ikke driver kommercielt fiskeri på rundt omkring Florida, som er til sportsfiskeri, catch and release, som man har i Florida. Og der fylder sportsfiske turisme fylder en hel del. Man har så også sværfisk, som eksempel, hvor man i Florida havde stort set fisk udryddet dem fuldstændig for en del år siden. Så gjorde man fra politisk hold, der fik man lavet nogle store områder, hvor det var totalt forbudt at fiske efter dem. Og nu har man faktisk både et sportsfiskeri og et kommercielt fiskeri efter sværfisk rundt omkring Florida, som er bæredygtigt, som ikke tåler voldsomt på bestanden, mere end bestanden kan bære. Og en af de ting, som jeg synes, nu de gange jeg har været i USA og i Canada, og sådan, der har man har været meget, meget hurtigere ude med at gøre nogle ting. Altså, man har sagt, okay, jamen, der kommer ikke antal laks op i den elv, som man havde forventet, så vi lukker simpelthen fiskeriet fra den ene dag til den næste, og så holder man lukket i 14 dage, 3 uger, og så kan man åbne op igen, hvis ellers der bliver den opgang, der skal være. Man har også, hvis man overtræder reglerne i de her lande, så er der heftige konsekvenser. Så kan man få taget sin båd og sin bil og sin fisk, så man er meget mere restriktiv omkring det, end det, man ligesom har været herhjemme. Og jeg tror, det er noget af det, der også skal til, hvis jeg skal være helt ærlig. Der er ikke nogen konsekvenser, hvis du bryder lovgivningen, kan du sige, på de her områder. Lige så vel som ulovlige garnfiskeri og ulovlige rutefiskeri og sådan ting og sager. Hvis de står for tæt på land og sådan noget. Vi har desværre for få midler til at have en ordentlig fiskekontrol. Vi har kun ganske, jeg tror, der er måske 2 eller 3 eller 4 mand på Sjælland til at dække hele Sjælland. Det er ingenting til at ligesom styre tingene. Og de bøder, som folk får, hvis ellers de bliver taget med fingrene ned i kagedåsen, de er alt for små. Der er rigeligt med tilfælde rundt omkring i verden, hvor hvis man er parat til fra politisk hold at gøre det, der skal til, hvis man er parat til det i Danmark også, så kan vi have et fantastisk sportsfiskeri i Danmark i fremtiden. Men det kræver, at nogen har viljen og mod til det at gøre det, der skal til. Så er jeg retur. Som du kunne se, så var det 2 super hyggelige ture, men desværre så fangede det ikke noget. Men der er ikke noget, der er så skidt, uden det går for noget, så jeg slipper for at skulle til at rense fisk med kolde fingre. Så må vi ellers håbe på, at de tiltag, der bliver gjort, får torskefiskeriet på fode, og vi må håbe, at man handler hurtigt, for ellers er det for sent.